Var det ikke i 2011 KB-hallen egentlig brændte ned? Jo, det var det. Jeg kan være lidt bange for, om der var nogle af vores spillere, der har været involveret i den brandstiftelse der. Det var et nederlag, der tog rimelig hårdt på os, vil jeg sige. Og så, som jeg husker det i hvert fald, så havde vi en rimelig god fornemmelse af, at vi kunne vinde den kamp, og vi fik også en rigtig god start. Det er noget, jeg tror, vi var foran 2-0. Ja, var det ikke vores mix, der tabte vores jo, vi havde på lakkerne, ikke? Ja. Som tabte Fischer og Britta, som var en stor overraskelse på det tidspunkt, mener jeg. Det var det. Så var vi bagud 2-0, og Bo Mogensen var på jeres hold. Og Bo er jo også hovedmistænkt for at brænde den her ned, som jeg husker det. Og de tabte så til Mangård og Påske. Ja, hvor på et tidspunkt, hvor Mangård han er stoppet inde på landsholdscenteret og har været det i et stykke tid, tror jeg faktisk. Og ja, man tænker, at Bo Mogensen, ligger de... Ja, de har lige vundet over England. De har lige vundet over England, det er rigtigt. Vundet før eller to. Ja. Og det er jo ikke sådan, at de bare taber. Altså, de får jo 14 og 14 eller sådan noget af den stil. Altså, jeg kan huske, at jeg stod og varmede op og tænkte, der er god chance for, at jeg ikke kommer i spil, fordi Bo Mogensen spiller samtidig med Livan Jan, møder Judith Mollendijks, og Judith, hun har matchbold flere gange, og taber sådan noget 26-24 i tredje ombold efter dramaskrig med dommerkendelser, som sædvanligt fra jeres side. Men det hører jo med til historien, at hun på den ene matchbold lader en bold gå på baglinjen, og linjedommeren dømmer den out, hun ryger på knæ, og så ændrer han det til at dømme den inde. Så hun tror, hun har vundet kampen. Og så skal hun lige pludselig ind og så spille videre på 22-22 i tredje sæt, eller 23-23. Og det er jo typisk Greve ting at have altså sådan en svineheld i den situation. Men det var med til at gøre kampen episk, det vil jeg give ret i. Altså, jeg husker den i hvert fald som helt vanvittig, fordi der står den jo 2-0, og inden for halvanden minut, der vinder vi så den herredobbel, som ingen troede på, før vi førte 19-10 i anden sæt, tror jeg. Og samtidig vinder Livan Jansen over Judith, og vi er lige pludselig på 2-2 frem for, at den står 0-4, og så har vi så damedobbelen som sikker kamp i baghånden med, er det Chris og Juhl, der spiller den på det tidspunkt? Og så skal vi så ind og spille samtidig med Chris og Juhl. Der er ikke nogen, der ser på damedoblen. Jeg husker ikke den single så godt, desværre. Nej. Der er noget, der siger mig, at jeg er egentlig godt på vej, men får en vild gummiarm i anden sæt. Ja, det er rigtigt. Det husker jeg faktisk. Altså, det er noget med, at jeg kommer rigtig godt tilbage efter at bagud. Jeg er bagud 5-6 stykker i andet. Ja, 11-6 i andet og tabt første. Og så kommer du så foran 11-6 i tredje og 19-17. Ja. Og jeg kan huske, det er min anden kamp efter jeg er blevet opereret, så jeg er faktisk gået i krampe, og jeg kan ikke bevæge mig mere. Nej. Men jeg siger til mig selv, bare spil alt nedad. Ja. Og så tror jeg så også, at jeg har heldet med mig igen der. Ja, altså jeg kan stadig huske på 19-19, at jeg kommer frem efter et smash, jeg bare skal tage bolden ned, og så i stedet for bare at tabe den lige ned, så prøver jeg at lave sådan en, hvor jeg lige vil dreje den lige ned ad linjen, så jeg rammer netkanten, og så ryger den ud over sidelinjen. Er det fordi, du ved, at jeg bare er for vild til at tage dem om? Jamen, det er nok det, jeg har været bange for, tror jeg. Så jeg overforsøger i hvert fald en lille smule på 19-19, og så er der matchbold til dig, i stedet for, at jeg kan måske redde den hjem til 3-3, og så spille golden set. Og der kan jeg huske, der laver du bare en serveturneringsfejl i nettet. Det er så urutineret. Ja. Men det har jeg gjort før, det gør jeg nok også igen. Så, men ja, det var en sindssyg kamp.